Godt. Her der skal vi se et modtagning af et overslag. Og læg mærke til, at de to, der modtager, har to forskellige udgangspositioner. Maja, hun har sit ben oppe på skumklinten, og Natasha står ved siden af, og det gør hun for, at hun nemmere kan følge med gymnasten og bremse gymnasten, hvis der skulle ske en overrotation. Men vi starter filmen en gang og prøver at lægge mærke til, kommer en her. Det første, vi holder øje med, det er den nærmeste hånd, som der sættes på skulderen. Majas hånd kommer på skulderen allerede her. Hun er lidt tættere på gymnasten end Natasha, og Natashas hånd kommer der. Op på ryggen lægges der også en hånd, og så løftes der i den her bevægelse her opad, for at gymnasten får noget højde på i sin rotation. Og det er her, hvor Natasha følger med og lægger en arm foran for at stoppe, hvis der skulle komme en overrotation her. Lægger hånden på maven, og Maja holder fast i skulderen for at stoppe gymnasten.